Kunne du godt tænke dig at få fuldstændig knivskarpe knive, stemmejern, klinger til høvlen, sakse eller hvad som helst i skærende værktøj? Jamen så skal du se denne her video, fordi her gennemgår jeg 4 forskellige metoder til, hvordan man begår sig. Prismæssigt der starter jeg helt nede fra 100 kroner og ender oppe i en slibmaskine til 798 kroner. Så jeg vil mene, at lejet det er på et niveau, hvor alle kan være med. Jeg vil starte med klassikeren et strygestål. Et strygestål sliber sådan set ikke noget af din kniv, men nøjes egentlig med at rette selve æggen på kniven op. En æg, altså det skærende aller yderste punkt på en kniv, har det med at vælte, når den er meget skarp især, på nærmest ingenting. Og det kan man altså justere sig tilbage med et ganske almindeligt strygestål. Der findes et andet strygestål, som hedder et keramisk strygestål. Og det strygestål, det sliber faktisk en lille smule af kniven, så her der kan man lave en lidt grovere reparation, kan man sige, af sin kniv. Men herinde på handyman.dk, der ligger der altså også en video, der fortæller dig om slibning af knive, teknikken bag, hvilken vinkel du skal bruge, osv. osv. Den skal du tage og lede efter. Men næste skridt, der skal du se den røde boks her. Det er et sæt, der hedder LS Lansky Sharpeners. Og det består af sådan en omgang her. Her ligger slibestenene i forskellige kornstørrelser, helt fra 70, 120, 280, 600 og den meget, meget fine korn 1000 her er faktisk også med. Se, det man gør, det er, at man tager sin lille holder her, sætter sin kniv fast i ryggen. Der er sådan en lille kant herinde, den lige skal hvile op af. Og så skruer man kniven fast, sådan der. Og se, det der er problemet, når man sliber knive, det er jo altså altid at holde den rette vinkel. Fordi lige så snart man ikke holder den rigtige vinkel, så får man ødelagt sin slibning fuldstændig. Så det skal man prøve at løse. Og det har man løst her med sådan en sindrig løsning som denne her. Altså sin holder her. Man har sat en stang på denne her slibesten, som nu er en korn 600. Så skal man læse sig frem til, hvad det er for en vinkel, man gerne vil slibe i, og sætte sin sten på her. Og så er der styr på vinklen lige pludselig. Så sliber man egentlig bare bladet stille og roligt sådan her, og vender den om, og fortsætter slibningen på den anden side. Jeg har haft det liggende i nogle år, og jeg må sige, at det er ikke så farligt tit, jeg har brugt det, fordi det er jo altså en lille smule langsomt i anvendelse, men jeg synes, det er godt tænkt, og princippet så fungerer det jo rigtig udmærket. Det næste, jeg vil vise dig, det er jo en maskine som denne her. Og se, nu begynder det at blive rigtigt, det her. Nu sliber man lige pludselig i vand på en langsomgående sten. Og det er faktisk, som professionelle siger, det skal være. Man må nemlig ikke slibe knive på hurtiggående værktøjer eller slibsten, fordi så bliver kniven varm, og så får man altså ødelagt den hærdning, som ligger på sådan en klinge her. Så det er fuldstændig rigtigt, når man køler med vand og i øvrigt kører langsomt. Den her maskine, den er købt hos Aldi faktisk til 299, og det synes jeg er sindssygt billigt for noget, som sådan umiddelbart ser ud til at fungere rigtig godt. Der er dog nogle minuser ved den. For det første er balancen altså ikke særlig god. Den kantrer meget let, fordi at man har den store sten stående lidt ude den ene side. Så du bliver nødt til at skrue den fast. For det andet er det sådan lidt underligt, at man kombinerer den med en hurtiggående klinge herude. Undskyld, hurtiggående sten herude. Fordi man jo altså ikke må slibe sin knive på sådan en hurtiggående sten her, fordi så bliver den jo alt for varm, og så har man jo altså ødelagt sin kniv. Så den skal man bruge til noget andet.
så synes jeg, den bruger utrolig meget strøm, netop fordi den har en meget hurtiggående motor, som man så gear ned til den store sten herude. Og så er der en kæmpestor ulempe ved denne her. Hvordan skal man styre sin vinkel? Det skal man bare gøre med hånden, og det kan man altså kun, hvis man har års erfaring i lige præcis at lægge det der snit på den helt rigtige måde på kryds og tværs. Så det giver den jo altså nogle minuser. Heldigvis så er der jo altså én maskine tilbage herovre, som rent faktisk har det hele. Den er købt hos Harald Nyborg, og prøv nu lige at se den fyr her. Der er det her styr, som er så vigtigt, fordi det er jo nemlig den der vinkel, som er så svær at styre. Og med som ekstra udstyr til den her slibemaskine, som hedder Shephag Tiger, eller Tiger 2000S, der er der polerpasta. Der er en vinkelmåler, og så er der en jig, eller en holder, som man kan skrue for eksempel sit stemmejern fast i. Så sætter man det på her, og så er der styr på det. Jeg drejer den lige, så du kan se det. Det kan jo simpelthen ikke gå galt, det her. Nu har jeg fyldt vand i tanken. Prøver lige at starte en gang. Og så har du vand på hele stenen her. Og så tager man altså stille og roligt og sliber frem og tilbage. Så man bruger hele stenens bredde. Og så får man lavet skarpe sager. Og for at det ikke skal være løgn, så har man altså i den anden side lige det der, som gør den sidste knivskarpe forskel. Det er et skinhjul herovre, som altså har fået noget af det her polerpasta. Og der polerer man lige sit stemmejern op til sidst, og wow, så er man op i samurai-klassen. Der findes en masse ekstraudstyr til sådan en Shephag-maskine her, sådan så du både kan slibe små og store knive, sakse, sågar økser kan man få udstyr til, og det koster faktisk ikke særlig meget. Men det gennemgår jeg på en anden video herinde, som hedder Slibning på vådslibemaskiner. Velkommen til Handyman.dk, stedet for dig, der ikke har noget mod at holde dit eget hjem ved lige.